champion is Katja Schumann. Katja er 5. generation i artistdynastiet Schumann. Et navn som forpligtiger. I expect everyone to do the best. Jeg har haft 20 juleaftener i New York. Welcome to the Big Apple Circus. She could whisper to the horses, and they know what to do. Det er ikke helt nemt at se sig selv gå i glemmebogen på den måde. Det er så vigtigt for fremtiden, at der er nogen, der ved noget om alt det her. Nu bliver du bare det, jeg hører efter. Det er sat med i gang, du. Du er meget lille og meget ubetydelig. Liv, hun er totalt umoden i mange ting. Gud fader, hvad var jeg langt igen med det der. Det kræver bare rigtig meget at blive godkendt af Katja, altså som menneske. Hvis du har en ambition om, at du vil have noget som helst af det her Schumann-dressur over i den moderne verden, der har vi Liv kan stoppe dig over i. Hun har lært at lære. Opgaven, den er altså din. Så hvorfor skulle man være pædagog og praktisere pædagogik, når det er hestetræning, det drejer sig om? Det kan jeg ikke. Det er meget få mennesker, der kommer helt tæt ind på mig, fordi jeg synes, det er ubehageligt. Jeg har altid interesseret mig mere for heste end for mennesker. You can't teach them what you've learned your whole life. You can give them the direction to go into. Yes. Altså, det kan jo ikke hjælpe mig at gå som en bondeknold, vel? Vi tåler ingen middelmodighed. Cirkus skal og må leve videre. Jeg vil ikke give op, ikke tale om.